Har du hørt om, at regentparret besøger Næstved by i morgen den 4. september? Ja, det har jeg. Igennem de lokale aviser. Hvad ser du frem til noget bestemt? For at være ærlig, så har jeg faktisk ikke tænkt mig at møde op. Okay, hvorfor har du ikke det? Men det har nok noget at gøre med, at det er i min skoletid. Og den vil jeg prioritere noget højere end noget, jeg faktisk ikke sætter særlig meget pris på. Så du er ikke det, man kalder en royalist? Ej, det vil være synd at sige. Jeg synes, deres apanage, den burde i hvert fald skæres en del i stedet for så mange andre ting i øjeblikket. Hvad føler du, man kunne bruge pengene på ellers? Jamen, der er så mange, der taler om dagpengene og efterlønnen og sådan noget. Der synes jeg, man kunne sætte mange flere penge ind, i stedet for at betale, jeg ved ikke, hvor mange millioner om året til nogen, der repræsenterer landet, ligesom vores statsminister gør. Så derfor mener jeg bare, at det er en overflødig post. Tak for din tid. Ser du frem til, at regentparret besøger Næstved i morgen? Nej, det gør jeg ikke, for jeg interesserer mig rigtig meget for det reale og sådan noget der. Det er jeg ret ligeglad med. Synes du, det er ligegyldigt, om vi har et kongehus eller ej? Nej, det er meget godt, fordi så tjener de penge og promoverer Danmark og sådan noget, men jeg interesserer mig ikke for det. Jeg er bare ligeglad. Det må være der, eller det ikke må være der. Det er lige meget. Så du har ikke tænkt dig at møde op i morgen og se regentparret? Nej, det har jeg faktisk ikke. Det kan jeg se i fjernsynet, når jeg kommer hjem. Det må være det. Det må være nok. Næstved Kommune bruger omkring 300.000 kroner på, at regentparret besøger Næstved by i morgen. Hvad synes du om det? Det synes jeg virker som en rigtig dårlig idé. Der både offentlig transport og priserne stiger, og benzin og økonomi og skolerne skal have eleverne til at betale for mange af deres materiale i skolerne. Så jeg synes, det er meget unødvendigt. Så du føler godt, at man kunne bruge pengene på noget andet? Ja, meget kraftigt. Kommer du for at se regentparret i morgen? Nej, det gør jeg sgu ikke. Det bekymrer mig ikke.